Hej bloggen. Vi er så blevet introduceret til et nyt projekt i Komité. iPad Dogme-projektet hedder det. Vi skal lave en film på vores iPad. En dogme. Og der er så nogle forskellige krav og nogle kyskighedsløfter og alt muligt. Som vi skal opfylde. Nemlig. Yes. Og i dag har vi så fået en masse introduktion til emnet. Vi ser nogle film. Jeg ser nogle film, ja. 3 film. Ja. Og så resten af tiden der har vi udfyldt dette skema, hvor vi har egentlig valgt, hvad vores film skal handle om. En synopse. Ja. Og vores film kommer egentlig til at handle om en, der kommer for sent til team. Og så får han fravær, men så ved han ikke om, eller dilemmaet skal være, at han ikke ved, om han skal blive siddende inde i timen og lave noget, eller om han skal gå udenfor. Og være tvær. Og være tvær, ja. Fordi det er vi nogen, der har prøvet at få fravær for. Yeah. Og det er egentlig det, vi har lavet i dag. Vi er næsten færdige med synopsen. Vi Ja. mangler lidt. Og det skal vi så lave næste gang. Færdigt. Yes. Bye. Jamen, i dag der har vi blevet introduceret til programmet Storyboard 3D. Det virker bare. Og så har vi så skulle lave noget af os eget. Vi så skulle tegne. Så der var mig og Andreas Oles Storyboard indtil videre. Det er bare flot. Så, det er fint. I dag er det onsdag den 19. i 3. Og i dag der har vi lavet storyboard. Ja, og så har vi også lavet synopsis. Og Milo han har lige tabt i et spil. Jeg har ikke tabt endnu, men jeg taber det lidt. Nå, okay. Så det er bare fint. Yes. Så næste gang skal vi ud og filme. Yes. Hej. I dag er det den 27. 3. Torsdag. Vi har, som I kan se, der var storyboard. Vi har været i gang med at filme hele dagen. Først var vi hjemme med Ole og filme. Så har vi filmet lidt inde i klassen. Så det er bare helt fjong. Så ja. Hvad skal vi lave næste gang? Næste gang, der skal vi have klippet sammen. Og vi skal have lavet filmet introen, tror jeg. Så det er bare godt. Nå, i dag har vi redigeret. Vi har filmet lidt slutning, lagt lyd på os film. Og lavet intro. Outro. Ja, Og det er sådan set det. ja. Så vi er sådan set færdige. Klar til aflevering. Yes.